Nu er vi kommet til Vivehult, Vivjunge i Markaryd Kommune, Kronobergs län, ca. 95 km fra Helsingborg, 150 stykker fra Malmø, så er der 50 km cirka til Halmstad og havet, 20 km til Strømsnesbro samfund, 19 til Markaryd by og 17 km til Knarrede samfund med rigtig gode indkøbsmuligheder og det nye Præsteskovens naturområde blandt andet. 12 km til Grænsbygdens købcentrum, der har alt, som man skal bruge af indkøbsmuligheder og hvidevarer osv. Der er 25 til Skogaby Golfklub og ca. 40 km til Valåsen op på Hallandsåsen, Skibakke og til Kongsbygget med sin rodelbane, zipline og bungee jump og sådan nogle sjove ting om sommeren. Der er, 5 km til Hinderød, der er nok det allernærmeste indkøbsmuligheder. 7 km til fin badeplads i Østjøersøen, 5 km til Gryshultersøen, hvor der er en lille bademulighed, og 150 meter her fra huset til Vendåen, hvor der er en gammel, nu mere nedlagt vandresti og naturområde, men det er rigtig hyggeligt stadigvæk. Kan vi lige sige også, at der er 8 km til Stockholmskovens tebod, der ligger ude i skoven, rigtig hyggeligt udflugtsmål. Men ellers så ligger vi jo her midt inde i Vivjunga samfund. Det er en lille bitte by med, der er vel en 50 huse eller sådan noget lignende, lidt spredt. Går en lille landevej forbi, og der kommer en bil i ny og næ. Mest sådan formiddag, eftermiddag eller morgen og aften til og fra arbejde kørsel. Og det er ikke noget, der generer stort, men det ligger jo ikke øde, så det er ikke en ødegård. Og der er naboer og genboer. Lige overfor her er der et åbent område, hvor der har ligget nogle bygninger, som blev revet ned, tror jeg, for en 20 år siden. Så nu er det bare græsarealer, lidt træer og lidt buske. Og grunden her, den er 1.887 kvadratmeter. Gå ud til vejen her, og så ned bag garagen og ned i skoven. Og ved siden af huset til den ene side her, er der ikke nogen naboer. Men der er en nabo her til den anden side, som man lige kan se imellem træerne der. Det er jo ikke noget, der generer af betydning, men som sagt, det er ikke stedet for den, der søger det øde sted. Huset her, det er bygget i 1950. Det har været en gammel butik, en af butikkerne her i Vivjunga, så det kan man se med de store vinduer der. Man har revet trappen ned i dag, så man vil blænde den dør helt og holdent, og så skifte vinduer. Nuværende ejer er i gang med at skifte vinduer, som man kan se, med der er sat termoruder i kælderen og også skiftet nogle vinduer i huset. Taget er fornuftigt. Betontegltag, det kan vi se bedre op med dronen. Det er svært at se hernede fra jorden. Tagrender er også i orden. Men det er et absolut renoveringsprojekt, håndværkertilbud, og der skal gøres mange, meget, inden det er klar til at flytte ind i. Men nuværende ejer har gjort et stort arbejde med oprydning og få det til at fungere sådan helt basic. Der er strøm, og der er vand. Der er bad på lidt primitivt vis, og der er fungerende WC. Varmesystemet derimod skal der gøres noget mere ved. Der er nogle hjemmeløsninger med nogle brændeovne, men det skal selvfølgelig gøres ordentligt. 150 kvadratmeter beboelse, cirkus, og så er der i hvert fald 50 kvadratmeter nede i kælderen, hvor der er vandinstallationer og bade og alle den slags ting dernede. Ser vi lige i det indvendige klip. Der er støbt ny, repareret trappen op her og støbt lidt beton rundt omkring. Balkongen er blevet renoveret. Der var tidligere en skade, som man har repareret så meget man kunne. Det kosmetiske mangler stadig. Men det er i hvert fald årsagen, og problemet er løst. Så mangler der alt det kosmetiske puslearbejde. Døren ned til kælderen. Der er en ny kælderdør. Der findes en ny dør til både den og den anden, til den anden side. De er ikke sat ind endnu, men de findes, og de følger med i købet. Lige så vinduerne, dem der ikke er skiftet, der er vinduer til det, så de skal men de skal skiftes løbende, men vinduerne er der som sagt, og et par er skiftet. Her i baghaven, der er man jo ganske ugeneret, som man kan se, lige ind i skoven simpelthen, ind i baghaven, og så går man ned. Og hvis man går 150-200 meter ned igennem skoven der, så kommer man ned til den lille å, Vendåen, som jeg nævnte. Der er også blevet ryddet ud. Det var helt tilgroet tidligere, så nuværende ejer har gjort et stort arbejde med at fritlægge huset, så man kan komme rundt og se det ordentligt.
Men der skal selvfølgelig laves noget mere haveanlæg, hvis man vil det, eller man bare lave naturgrund, eller man kan sætte noget grus på, eller hvad man nu har af planer der. Garagen, dobbeltgarage, ca. 40 kvadratmeter, trænger til maling, trænger til at få skrabet taget, men bortset fra det, så er den faktisk i ganske god stand. God plads til to biler eller til en masse opbevaring. Det er lidt mørkt derinde, men vi kan lige se. Man ser, konstruktionen fejler ikke noget. Taget nedefra ser fint ud. Beton, støbt betongulv, og så ellers god plads til opbevaring, eller hvad man nu vil gøre. Så det er en stor mundfuld, men der er også gjort meget. Men det er jo især, som jeg nævnte, varmesystemet. Der bør man jo have et luft-til-vand-system op, vil jeg mene. Man kunne også vælge at sætte bjergvarmeanlæg op, eller et pillefyr eventuelt med brænde og pillefyr kombineret, hvis man planlægger at bo her mere på permanent basis og kan være at overvåge systemet. Luftvand eller måske et par luft-til-luft-varmepumper og brændeovne i stedet for, er jo mere egnet, hvis man har tænkt sig at bruge huset som fritidshus. Så kan vi lige komme rundt om igen. Så må lige lave sådan en betonkant rundt om her. Der kunne man jo bygge på den og lave lidt terrasse, for eksempel. Så der er mange muligheder afhængig af, hvad man har af planer. Men der er utrolig mange kvadratmeter for pengene. Og så må man tage og renovere det lidt løbende efterhånden, så man har tid, lyst og råd til det. Og nuværende ejere, de kan hyres, hvis man er interesseret i det, til at fortsætte renoveringen, hvis man ikke har mod på det selv. Så kan man jo lave en aftale, hvor de fortsætter, hvor de har startet. Men det var det hele af det udvendige. Så går vi lige indenfor og kigger. Så er vi kommet indenfor i Vibhult til entré med gammel linoleum på gulvet, men der er træ nedenunder. Trappen op til første sal kommer vi lige om et stykke tid. Og så kan vi se her det gamle tapeter, der er revet ned, og så har man skiftet ud efter en fugtskade, som var her i væggen på grund af balkongen ovenpå, som der gjorde, der havde løbet vand ned langs med væggen, så der har man revet ud og skiftet, men selvfølgelig alt det kosmetiske er jo ikke gjort, som man tydeligt kan se. Døren trænger også til at blive skiftet, men den findes i huset, så den følger med. Og ellers er der jo fornuftig loftshøjde, men det hele er jo gammel standard og skal opdateres, hvis man vil. Oven på første salen er man kommet et stykke med renoveringen, men her i stueetagen er der skal gøres mest. Der er et lille, kosteskab ind under trappen. Plads til diverse ting og sager. Så er der soveværelse nummer 1. Der er sådan væg-til-væg-tæppe, dobbeltseng. Og der har jo været centralvarme i huset, selvom det er deaktiveret i dag, så det skal man jo enten have monteret op igen, eller hvis man vælger løsningen, som jeg nævnte lidt udvendigt i klip med et par luftvarmepumper, en på hver etage for eksempel, og så kombineret med brændeovne, så kunne man nøjes med det. Det er jo en betydeligt billigere løsning. Og hvis man tænker permanent brug, så kunne man jo så overveje at tage den tunge vej med at genetablere det vandbårne system og sætte en pillefyr op eller luft-til-vandpumpe eller lignende. Der har vi døren, og vinduerne er der som sagt også. Så kommer vi videre ud i køkkenet, gamle landkøkken. Huset som sagt bygget der 1950, så det er jo den stil, der gør sig gældende. Der er vask, gamle overskabe, elkomfur, M-hætte af gammel dato. Jeg ved ikke, om det fungerer. Det kunne jo tyde på, siden de har valgt den løsning der med både gasblus og sådan to plade elkomfur, at det nok ikke virker. Døren ind til samme soveværelse igen der. Og her har man så skiftet vinduet, så der er ny termorude. Og igen, så er det selvfølgelig kosmetikken omkring, man skal have lavet færdig. Loftet der kan man se, der er malet, og det skaller ned, så der vil man nok pille de masonitskiver ned, og så male det træ, der er ovenover, eller sætte noget nyt gips op eller lignende, som man nu synes. Så der kan man sige baglokalet til den tidligere forretning. Der var jo butik her, som jeg nævnte. Køl-fryseskab der i hjørnet. Også et nyt vindue her. Der sidder radiatoren også på plads.
Der kunne man jo vælge at lave noget, måske badeværelse her en gang i fremtiden. Der er jo god plads til det i hvert fald, det kunne man jo overveje. I dag er der så bruser nede i kælderen og et WC op på første sal, men ikke noget decideret badeværelse i moderne forstand. Trappen ned til kælderen, der kommer vi lige til sidst. Der er jo fuld kælder dernede, så 50 kvadratmeter cirka kælder. Godt og vel endda, vil jeg nok formode. Og så er der det gamle butikslokale her. Og der er jo samme masonitskiver i loftet. Der er slidte linoleums firkanter på gulvet. De gamle vinduer, det ene vindue her, det er jo så skiftet. Men de andre store vinduer, der er ikke vinduer til dem. I øvrigt er der vinduer til det, men de bør jo også skifte, selvom man formindsker dem og laver det til et almindeligt værelse, i stedet for at have det som mere butikslokale. Den dør her havde nuværende ejer tænkt at blænde af helt og holdent. Der er ikke så meget mening med det. Men det kan man jo igen gøre, som man synes. Har man sat et brændekomfur op, det er jo ikke nogen lovlig løsning, så vil sige, at de brændeovne, der er i dag, skal I bestemt kontrolleres og godkendes af skorstensfejeren, inden man bruger dem. Her stod der før nogle gamle kølediske og den slags ting, så det er blevet fjernet. Kompressorer og diverse installationer var der nede i kælderen, men det er alt sammen fjernet i dag, så det er mere lige til at gå til. Så går vi videre ud til gangen igen, op første sal. Bred god trappe op. Knirker lidt. Så er der trapperepo. Døren ud til balkonen. Der har man som sagt renoveret den. Fået sat gelænder op. Nyt træværk, som man så kan vælge at male. Det ser ud til at være noget trykimprægneret, man har valgt. Og det er jo en ganske rummelig reporum her. Trægulv, så kan man jo se, hvad der gemmer sig, hvis man vil fjerne alt vinyl og linoleum på gulvene i stueetagen. Så er det den her type trægulv, der dukker frem, så man så kan slibe eller male, eller hvad man nu har lyst. Toiletrummet, som jeg nævnte, der er meget enkelt. Der er WC og en håndvask. Og så kan man jo se, at der har været et badekar her engang. Det kommer selvfølgelig sætte op igen. Nu har man i hvert fald fået det sikret. Vandinstallationen der til WC'et er meget ad hoc, trukket løst. Men det er der, og det fungerer. Så der er WC, der er koldt vand heroppe. Og så en vandvarmer til bruseren nede i kælderen. Men ja, det vil man jo nok vælge at lave om helt og holdent, men det fungerer i hvert fald til en start, mens man planlægger den videre renovering. Så er der soveværelse nummer 2. Det er blevet renoveret nogenlunde i moderne tid. Gulvet her kunne godt trænge til at blive skrabet, slibet og malet eller lakeret. Men fornuftigt i øvrigt malet og tapetseret. Et par gode garderoberum. Og så kommer vi videre ind til næste soveværelse. Der er smukke, fine tapet. Gammeldags. Og det er nogenlunde samme, der går igen her. Det er det mest brugbare, kan man sige, op på første sal. Det er nogenlunde okay. Der er lige lidt gliber og sådan nogle ting i pladerne i loftet, som man måske ville skifte ud alligevel og sætte gips op eller noget. Men det kan i hvert fald bruges til en start. Og så kommer vi videre til næste rum. Det er jo så nok har været tænkt som stue, spisestue. Der er den her hvælving, åbning imellem værelserne. Det kan man selvfølgelig dele op, hvis man vil lukke af og have et soveværelse mere her, i stedet for en spisestue, så kan man gøre det. Men det er forholdsvis i orden. Så er der stuehjørnet her, går rundt i vinkel. Samme trægulv også her. Der er et vindue, der er helt knust der, men som sagt, der er vinduer til det, skiftet ud til termoruder. Og så er der en brændeovn, ordentlig krabat. Ser ud til, at glasset er knækket, så man skal nok skifte glas i den. Men der skal man selvfølgelig også, som jeg sagde, have skorstensfejeren ud og kontrollere og godkende,
inden man bruger den. Der skal jo være orden på brandsikkerheden. Og så kommer vi hele vejen rundt ud til gangen igen. Og så skal vi tage hele vejen ned i kælderen og se dernede. Så er vi kommet hele vejen ned i kælderen. Der er et lille mellemrum her. Gamle elinstallationer. Der har været noget fugtgennemslag, men det virker som om, man har fået kommet meget godt bugt med det. Men der skal nok, hvis man skal bruge kælderen til mere end bare opbevaring og vaskekælder, at man så laver et omfangsdræn på et tidspunkt. Der er sat et par nye døre i, både en ny kælderdør og så den her mellem til sådan en brandsikker en. Så er der opbevaringsrum. Det var herinde, der stod kompressorer og diverse maskiner her til at drive butikslokalet ovenover til kølediske og den slags. Men som sagt, det er fjernet i dag, så det er ikke noget, man behøver at rode med. Så kommer vi videre ind i vaskekælderrummet og badeværelset, hvis vi kan kalde det det. Døren udefra har vi der. Vaskemaskine. Vandet. Det er jo kommunalt vand og afløb, så vandet kommer ind her og kobler sig på. Og så er der badeværelse hjørnet her med vandvarmer og en bruser. Og det er jo selvfølgelig meget på feltfod. Men det fungerer. Man kan komme i bad, og så må man lave rigtig badeværelse ovenpå på et sted, hvis man vil det. Lave rigtig badeværelse hernede, kunne man jo også gøre. Der står en brændeovn mere, også en, der er sat op bare sådan midlertidigt. Ikke godkendt af skorstensfejeren. Jeg tror ikke, han vil godkende den løsning, men det må man selvfølgelig have ham ud for at kontrollere. Strøm er her rundt omkring. Nyere kontakter hister her. Så kommer vi ind i fyrrumsafdelingen af kælderen. Har man skiftet vinduerne her. Olietanken, den vil selvfølgelig ikke blive brugt mere. Det vil blive voldsomt dyrt. Der er nogle rester her, der er gammel pillefyr. Og en sådan en lille bulk nærlager. Står en dør mere der. Kummefryser mere. Det gamle fyr, det virker ikke, så det må man regne med skal smides ud. Tror ikke, det kan betale sig at lægge energi på det. Flere vinduer. Men kan man sige, der er et sted at starte med installationer og rør og den slags, så skal man selvfølgelig have det hele gået efter og bedømme, hvad den bedste løsning nu er ud fra ens eget behov. Men pladsen er her. Der er kvadratmeter, så det rækker. Og så må man tage bestik af situationen og tage en ting ad gangen og et værelse ad gangen. Men det var det hele af det indvendige, så tager vi turen op med dronen.